Ja. Åh, ja, det er 40 år siden, der stod jeg sgu her og debuterede. Og det her, det skulle så være dekorationen til fakiren fra Bilbao. Hej Ole. Hallo. Det er jo Holger. Det er Holger. Goddag. Ja, jeg står lige og beundrer mit gamle teater. Jeg havde debut her for 40 år siden i Chicago. I Chicago? Du, jeg er sgu spændt på, hvem skal spille min gamle rolle som Mr. Mooney? Ja, det skal jeg jo så. Hvad? Det skal jeg, ja. Nej. Jo, det... Jamen, Holger, det er du sgu da alt for tynd. det går. Til gengæld så er lidt højere også. Det må vi se, om vi kan regulere hinanden. Og så har jeg noget her, som jeg tænker... Hvad har jeg du? Kan ikke fylde den vej ud, så jeg må prøve... Jeg prøver at fylde lidt ud en anden vej. Jeg smider sgu nogle tænder i. Det hjælper. Så kan ja, det hjælper at give valg. Det hjælper at give valg. Man må jo bruge de små midler, ja. Nu er mulighed der. Ja, ja. Nu skal du bare lige se noget sjovt her. Ja. Er det fra, da du spillede på? Ja. Det er godt, det der. Jeg skal videre, du. Ja. Men altså, har du brug for lidt små fif, ja. Så ringer du bare. Ja, det kunne jo også være, at du blev dårlig. Ja. Altså, jeg mener ikke... ikke på den måde syg. Dårlig. Sløj. Syg. Men ved du hvad, så ringer, så ringer du bare, så overtager jeg lige. Ja, det er fint. Kan du hygge dig? Ja, tak. Kan du helt holdet? Ja, det skal jeg gøre. Du kan godt se dig.